Okay, og klar. Show your moves and show your riffs. Now you tryna pull up to my crib, I think you really gotta go. Var sikker, mand. Det var rigtigt nok. Det er ikke engang løgn. Prøv at se. Er det Toilet Town fans? Ja, må du se. Lige nu i linket, okay. Må du se, det har meget de bedste i verden. Prøv at se. Ikke for at være en sponsor, men lidt til. Gå over og download Toilet Town fans. Det er ordentligt fedt. Det er inde på Roblox. Bare download Roblox, ikke? Søg på Toilet Town fans. Der er en ny sæson. Squid Game er også kommet ind. Det er meget populært. Over 76.000 spillere. Og det er ikke bare fordi vi sponsor, men det er virkelig sjovt. Og mange børn får glæde af det, så gå over og download det.